Jeg vil nu vise, hvordan man justerer sine briller, så de passer bag ørerne med de her brillestænger. Brillestænger, de er sådan set alle sammen lavet som en slags piberenser. Så her har du noget almindelig stang, og så her har du noget, som er rundt og kan bøjes. Hvis man gør det forsigtigt, så kan man bøje sådan en stang her mere eller mindre lige. Og så kan man så sætte den på. Og så kan man så mærke her, hvor er det øret vender. Og så kan man så ligesom lige så forsigtigt stramme til. Det er vigtigt at gøre det meget langsomt. Hvis det her det er tykt, så er det en god idé at varme det op med en hårdtørrer først. Så prøver vi at se, om det passer. Det kan man sådan ligesom kontrollere ved, som at trække lidt frem og tilbage. Hvis de sidder for stramt, så skal man rette det ud til at det bliver længere, for ellers så gør det virkelig ondt. Det er så man gør.